Alle taler om den. Nu er den endelig landet. Business Nordic har netop fremlagt den nye strategi. Men hvad betyder den? Det har TDC News set nærmere på. Nu er TDC klar med den længe ventede strategi. Kort sagt bygger strategien på, at TDC vil være kundernes førstevalg, og det skal være enkelt at handle med TDC. Vi har derfor spurgt koncerndirektør Claus Petersen om, hvorledes han ser strategien i Business Nordic. Jeg mener egentlig ikke, det er så afgørende, om det er nyt eller det er gammelt. Hvis man taler med vores kunder, så efterspørger de enkelhed, de efterspørger kvalitet, og de efterspørger nogle løsninger, som hænger sammen omkring deres behov. Og det er det, vi skal fokusere på, og det er det, der er afgørende. Jeg mener, at vi nu har en sammenhængende strategi. Jeg mener, at vi har de initiativer, der skal til for at realisere det. Hvis det du efter det er, om det er let, så nej, det er det bestemt ikke. Altså, der er en masse hårdt arbejde i det her, men retningen det er den rigtige. Sara, hvilke forventninger har du til den nye strategi? At det bliver lettere og nemmere for kunderne, men også for medarbejderne. Hvad vil det konkret betyde for din hverdag? At der er mindre frustration i hverdagen, og jeg har lettere ved at udføre mit arbejde. Jeg ikke behøver at ringe 8 steder hen, frem for bare at ringe 1 sted hen. Og hvilke forventninger har du til ledelsen? At den skal først og fremmest være nærværende, og mine ledere skal vise vejen, og jeg skal kunne se og mærke forandringerne. Jeg synes, nu talte vi lidt om enkelhed før. Noget af det vigtigste, det er også, at den enkelhed, som vores kunder gerne skulle komme til at mærke, den springer ud i, at vi selv bliver mere enkle indad til. Sælgere i dag bruger alt for meget tid på brandslukning, alt for meget tid på at sikre, at leverancer, der burde gå igennem af sig selv, at de går igennem. Og meget af det her, det er jo netop for at skabe en forenkling omkring vores produktstruktur og vores systemer, der gør, jamen, at det automatiseres, så det kører igennem meget mere hensigtsmæssigt efter planen. Og dermed fratage, kan man sige, eller frigøre sælgerens tid, så det bliver i forhold til dialog med kunden, og det bliver mere salg, der kommer til at fylde dagsordenen, og ikke det at slå vilde brand. Der er ingen tvivl om, at der er lagt op til en spændende periode med mange udfordringer. Både for medarbejdere og for ledere til at komme videre med arbejdet. Og så er det tid til TDC-været. IT for folket. Vend jer til ordet, for det er kommet for at blive. God aften og velkommen til IT for folket. I aften vil vi sætte spotlight på fænomenet mobilitet. Vi vil afdække, hvordan virksomheder kan få kontante fordele ved mobilitet, og via et ekspertpanel diskutere de muligheder og udfordringer, der ligger. Jeg vil nu stille om til Miriam i Rødovre, hvor hun møder ejeren af VVS-firmaet Kryer. Jeg står her med indehaveren af Kryer VVS, og Kryer, du har for nylig investeret i et system, hvor du samler alle dine kontorfunktioner i ét. Hvad betyder den løsning for jer i jeres hverdag? Det betyder rent praktisk sparet tid. Vores svende brugte en masse tid på transport tidligere. Det gør de ikke længere. De kører direkte til kunden og får de varer, som de har bestilt dagen i forvejen, og kan gå i gang med dagens opgave. Det lyder jo kanon, men hvad siger svendene til, at du indfører sådan et system? Der har været nogle indkøringsproblemer, men de er løst nu, takket være TDC, så de er rigtig glade for systemet. Ja, tak skal du have, og tilbage til studiet. Tak til Miriam og Kent Kryer. Vi stiller nu om til studiet, hvor Henrik har besøg af eksperter fra TDC og Netdesign til en omgang IT-talk. Ja, tak for det. Vi har et spørgsmål omkring indkøring og omkring binding til enkelte leverandører. Jeg vil starte med dig, Henrik. Når man ruller en mobilitetsløsning ud i en virksomhed, hvilke udfordringer løber man typisk ind i? Ja, det vi ofte ser, det er jo, at virksomheden de glemmer slutbrugertræningen. Og de siger, at folk er vant til at bruge mobiltelefoner, så er der ingen grund til at lave træning. Men gør man ikke det, så bliver det ikke en succes. Og André, hvis man vælger en traditionel teleleverandør, som TDC jo er, inden for mobilitetsløsninger, risikerer man så ikke en total afhængighed i forhold til leverandøren? Nej, jeg vil sige tværtimod. Jeg tror, det man får, det er fleksibilitet. En løsning købt af den udbyder, der skaber den største fleksibilitet, skaber også den største fleksibilitet med hensyn til at drive den virksomhed, du selv har. Tak for det, og tak tilbage til studiet. IT for folket siger tak for i aften. Hvis du vil se programmet, kan du klikke ind på tdcnews.dk. Du kan også se